I dagens workout, der skal vi bruge en tung genstand. Og det kan enten være en taske, hvor vi finder noget tungt i. Det kan også være en af de her medicinbolde, du ved, som er sådan nogle tunge bolde. Det er det mest optimale. I kan selvfølgelig også bruge en kettlebell eller noget andet bag derhjemme. I kan også godt lave øvelserne uden, men prøv at se, om I ikke kan være kreative derhjemme. Første øvelse, det er 2 gange squats, hvor vi har en vægt på skulderen, så smider vi den på gulvet, hopper den over den og gør det på modsatte side. Så det skal være noget, I kan tåle at smide på gulvet. Så jeg bruger den her sandbag, som er en taske, der er fyldt op med sand. Så det I gør her i en squat først og fremmest, det er det her med, at vi spænder godt ved maven, skyder ind tilbage, sørg for, at vores tær er bag vores knæ er bag vores tær hele tiden. Så vi kan løfte den og vægten på halene, have en ret og lige ryg. Så, vi tager den her vægt, som vi hele tiden hopper over, tager den op, svinger den op på modsatte skulder. Herfra laver vi 2 squats, så vi kommer så langt ned vi kan, op igen. Og husk virkelig spring godt i ballerne, I presser jer op og frem i hofterne, det kommer helt op at stå. Når jeg har lavet 2 af dem, smider jeg vægten ved siden af jer, hopper med samlede fødder over den. Lander ved siden af igen, krydser ind over med modsatte arm til vægten og hiver den op på modsatte skulder. Så op igen og igen. 2 gange. Smid vægten i midten, hopper med siden til og så den fortsætter i. I kan selvfølgelig også gøre den her uden vægt, så bare find et eller andet I kan hoppe over eller bare have det i tankerne. Så lav 2 squats. Gerne med højt tempo. Hop siden. Lav 2 nye squats her. I den næste øvelse her, der gælder det virkelig om at spænde rigtig godt op i hele kernen her. For ellers kan tage fra maven, når vi laver de her push-ups. Så placerer jeres hænder sådan godt og stabilt cirka lige ned under skuldrene. Så starter vi med at have fødderne samlet. Og virkelig spænde godt op i hele kroppen igennem hele øvelsen. Så det vi går ned i den her push-up, så hopper vi ud med fødderne. Og det vi lander med fødderne, så er vi faktisk også nede med overkroppen. Så når vi skubber os op igen, så samler vi fødderne. Ja, så. Så er det så sådan her ud. Så virkelig skal vi gå op i maven, for I ikke kommer til at hænge her. Eller skyder enden for højt op. Vi kan selvfølgelig også gå ud, tage en push-up, gå ind, gå ud igen og tage en ny push-up. Eller komme ned på knæene, tage en push-up, kom op, gå ud, gå ind. Og tag en ny push-up. Den næste øvelse er prisoner squat, så der får vi virkelig pulsen op. Så det vi gør, det er, at vi starter med at have god afstand mellem fødderne og hænderne op ad nakken. Så holder vi dem heroppe hele tiden. Derfra så hopper I ind, kom ned i bøjet knæ, hop ud lige ned i bøjet. Og så tager I det ene knæ op til modsat albue, sætter I gulvet igen, hopper ind. Kør det modsatte hele tiden. Jeg ved godt, det kan være lidt svært med koordinationen. Du prøver at lave den her ramse ind i hovedet, som siger ind, ud, knæ op, ind, ud, knæ op, og så skal I nok få det. Den sidste øvelse, der skal vi lave nogle crunches, hvor vi kommer op og sætter enden på noget, der er højt. Det kan eventuelt være et bord eller en stol, du bruger lige den her sandbag. Og det, I skal tænke på, det er, at hvis I er op på noget højt, som et bord, så kan I få fødderne meget længere ned. Så skal vi have dem op igen, hvilket gør det rigtig hårdt, og det er super godt. Hvis I sidder på noget, der er sådan lidt ustabilt, som den her taske, jeg sidder på, så gør det, at I skal holde balancen, hvilket aktiverer en masse muskler i maven på én gang. Så brug en af delene, begge ting er rigtig gode. Så, men I vælger det, du har derhjemme. Derfra så kommer I ud, og så skal fødderne ikke røre jorden på noget tidspunkt. Når I er tilbage, så har I virkelig en aktiv mave, det er den, der holder jer oppe her. Sammen med fødderne hele tiden. Læg
jeres en knyttet hånd her på brystet, og så lukker I sammen, så knæene kommer op til brystet her, for at holde balancen, eller kom ned med fødderne, langt ned med fødderne, hvis I kan det. Lige kommer ud, og ind igen. Hvis det bliver for hårdt, så kan I tage et ben ind i gangen, så I kører en, og den anden, og så eventuelt støt med foden i gulvet, hvis det bliver for hårdt at have dem svævende ovenover. Det var de øvelser, vi havde til jer. Og i morgen, der er Christina som altid klar til at give endnu en fed workout.